them on what to do in Bali when it rains. Det regner ikke herovre. All day, all night. Vejret skal ikke holde os tilbage. Nej, Nu skal vi bare ud og opleve Bali på, hvad det kan, når det også regner. Ja. Velkommen til Bali! Ej, sindssygt nogle bølger, der er dernede, hva'? Ja, det er helt vanvittigt. Det kan godt være, det regner, men det er faktisk vanvittigt flot. Det er mega smukt. Ja, det er det. Det er der ingen tvivl. Det må vi give det. Så vi tager regnen med. Vi er ikke kede af, at vi er kommet. Nej. Nej. Selvom Det kan jeg helt sikkert noget. vi er glade for vores vandtætte vandrestøvler. Ja. Vi er stadig i templet og stadigvæk i godt humør. Ja, ja. Trods regnvejret. Jeg er helt gennemblødt. Men Fuldstændig våd. det er jo varmt skidt. nok. Man fryser ikke, så det er jo fint nok. Ej, 25-30 grader, så Ja. går det nok. Det går nok. Alt går. Vi er lige hoppet på en pizza og i en smule tørvejr. Skal du se mig spise pizza på en virkelig pæn måde? Ja. Jeg tager lige close-up. Så er vi lidt tørre igen, Albert. Og nu er vi på vej ud til Turtle Rescue Center. Oh, yes. Der er en stor en her, Albert. Okay. Kæmpe havskukker. Mm. Der er nogle små nogle der. Hvad var de nudler? Espresso. Til ja. Så landede vi på en af de rigtig flotte strande, Ja. som passer til vores Det var en perfekte Bali-tur. bounty-strand her på Bali. Ja, det er Det er super lige nice. det, man havde set på billederne hjemmefra. Det er bare så lækkert. Ja. Vi finder lige vores håndklæder og Og så lægger vi os badetøj, og så ligger vi os her og soler os. på stranden. Så er vi på vej væk fra Seminyak, på vej mod Lovina. Og hvis vejbanerne var slemme i går, så er de det i hvert fald også i dag. Der ligger meget mere vand. Så det bliver spændende, om vi kan få den pæne vej op til Lovina, eller om vi skal være på hovedvejen. Endnu et tempel i regnvejr. Ja. Lækkert. Super. Det er ved at blive vane. Jamen altså, farverne bliver jo kun endnu mere fantastiske faktisk. Ja, det er rigtigt. I det våde vejr, men det er sgu lidt træls vejr. En lille smule irriterende nu, ikke? Så og jeg har fået en skide god paraply, som jeg sådan lige skal gå og holde. Ja, vi skal nok lige vise jer, hvor flot. Ham manden, der gav os de der sjovere på, han var helt smadret af grin. Ja. Altså, det var sådan Ja, nok. vi har fået sådan nogle terrænger på bilen. Ja, så, jeg var lige ved at tisse lidt i bukserne. vi viser ben. Nu blæser det så meget, Så vi viser så vi benene. viser ben alligevel. Men Vi der, har er ikke gjort nogen, vores bedste. der er ikke nogen, der ser det andet end guderne selvfølgelig. Nej, vi har gjort vores bedste for god karma. Ja, der er ikke et øje. Jeg synes, vi bliver ved med at gøre god karma, og jeg synes ikke, vi får god karma. vi får god karma i sidste ende. Ja, for vi undgår jordskælv og vulkaner. Det er Ja. vores god karma. Og vi får også lidt sol, please. Bare lidt. Just sing in the rain, Again. just sing in the rain. Jeg har også fået sådan en støttepind. Er du blevet pensionist nu? Du bliver 50 Så til i morgen så kommer jeg ind i seniorafdelingen. Yes.
Det klæder dig godt med den regnfrakke og den der charong der. Ja, jeg føler mig faktisk også meget ældre lige nu. Jeg har altså også været på templer nok for i dag, Andre. Nu gider jeg sgu ikke sætte flere templer. Nej, nu går vi Afleverer tilbage i vores flotte bilen. kjoler, og så skrider vi her. Ja. Vi ses. Just singing in the rain. Ja, red one. Snakeskin. Ja. Det er sådan lidt sjovt at se det hele, ikke? På den måde her. Jo. Vi skal smage noget, der lige er kommet ud af røven på en luwak. Den er sød. Lægger den dernede så? Ja. Den er mega nuttet. Lille kaffedyr. Jeg håber, du er i mood for kaffe. Og te. Og te. Ja. Fordi nu skal der smages alt muligt lækkert. Ja. Hvad for en skal jeg smage, hvis jeg ikke kan lide kaffe, tror du? Kokosnød. Nej, det... ja, måske. Prøv. Hader kaffe. Her goes. Ja. Det går sgu nok godt drikke med en chat rom i. Du er klar til at smage lidt indonesisk, balinesisk riskage med kokos og et eller andet sukker. Og din kaffe, der er blevet skidt ud af en luwak. kaffe. En luwak. Hvordan er det? Ej, det vil faktisk være en skam at putte mælk i det her. Vil det? Ja. Mener du det? Og du plejer altid at putte mælk i? Den smager rigtig godt. Okay. Okay, hvad siger du? Riskage med kokos. Det er i hvert fald... Riskage med kokos. Det er i godt hvert fald klistret. klæ. Du skal ikke have det der sukker ovenpå? Jo, det tror jeg nok, man skal. Der er ikke noget kage over det. Er det bare risen eller kokos? Ja, kage, det ved jeg ikke. Nej. Det var godt, vi kunne købe en. Ja. Så har vi chaufføren med på videoen. Han er super sød. Det er ham, der viser os alle de gode steder. Ham, der finder alle de gode ting. Top up for you. Man skal skynde sig ind her. Hvad siger vejrudsigten? Det er som det plejer. Rainy. Men jeg ved ikke, vi ville jo gerne et sted hen, hvor der ikke var nogen andre turister. Og det er vi eddermame kommet. Vi er de eneste, der går rundt i templerne og i botanisk have og på den der kaffe. Hvad hedder det? Ja, der var lidt. Den, der skider kaffe der. Ja, Men kaffe. det var så lidt, så det var sådan et lille sted. Det her er en lidt større botanisk have, end vi nok lige troede. Vi troede, vi kom ud til sådan et drivhus med orkideer. Ja, vi ville så bare det var gerne sådan se en nogle kæmpe orkideer. park, hvor Så man nærmest kan køre rundt. Ja, det er nok kun os, der synes, det er fedt. Men, flot, ja. Men fedt, man lige kunne lege en golfbil, fandt vi ud af, efter vi var på vej ned igen. Der bliver gået 7 kilometer den ene vej. I det der regnvejr, som var gået væk, ikke Andrin? Ja. Vi skrider. Skål. Nu kan vi i det mindste ligge udenfor. Ja. Altså, Der har også lige været 4 minutter sol. det ser lovende ud, Andrin. Så nåede vi skulle til Luina. Ja. Og det regner ikke endnu. Så vi ligger faktisk og soler os I gråvejr. Men vi tager, hvad vi kan få. i overskyet. Ja, Men vi tager der var lige sådan 20 minutter, hvor skyerne var lidt væk. Ja. Men altså bare det ikke regner. Vi tager det med, og vi har Det kommer fundet til ud af. at fylde ret meget vejret hernede, men Ja, det er nok det- også den der forestilling om Bali, den er sgu lidt krakkeleret med alt det regnvejr der. Ja, 100%. Og der er også ting, undskyld jeg bliver ved med at afbryde, men der er også ting, vi slet ikke kunne, simpelthen på grund af vejret. Ja. Veje, vi ikke kunne køre på, og vandfald og sådan noget, vi ikke kunne besøge. Ja, det behøver jeg ikke. Det er Så, bare pænt nok, tak. Ja. Så det sætter selvfølgelig nogle begrænsninger, men Ja. Vi har fundet ud af, at der faktisk er kommet på 3 dage lige så meget regn som på et halvt år. Så på en eller anden måde har vi været heldige. ja, Forstået på den måde, at vi ikke landede mere i det, end vi gjorde. der er nærmest folk, der er blevet evakueret. Hvis man har boet i en dal, det er jo ikke fordi hele landet er oversvømmet, men hvis man har boet i en dal, Ja. der går det altså, ligesom vi står nu i poolen til Ja, livet. der har vi i hvert fald set billeder af folk, der er gået Så. med kufferter på hovedet og sådan Ja. noget. Så selvom vi synes, vi er pisse uheldige, så er vi alligevel heldige. Så nu soler vi lidt videre og håber, at Nu slapper vi bare. vi bare undgår Vi har bare en dags i dag. Vi har en dag til dag i dag. Ja. Det kan også Vi være. også, altså, regnen har jo gjort, at vi har faret rundt som Ja. vanvittige. Vi har set ret meget. Vi snakker om, vi har jo kun været her 5 dage. Ja. Og vi har virkelig set meget allerede. Så Ja.
det tegner godt. Altså. Det må man sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ja. Jeg ved simpelthen ikke helt, hvad jeg skal sige til det. Okay. Altså, det har regnet i 20 minutter, og det er allerede oversvømmet. Ja. Og så kan man så sige, at vi har haft solen fremme i hele meget... formiddagen. Nej, Andre, der har været overskyet og få huller i solen. Lad os sige en time sammenlagt. Sol. Og prøv lige at se Kirke-Trine. Solcreme på 3 gange. Ja. Jeg er glad for, at det ikke har været skidt. Det er sgu ikke for sjov, solen hernede. Nej, det er fandme ikke for sjovt. Så. Ikke for hvide nordeuropæere, det må jeg bare sige. Så det er nok meget godt, at vi tager det i små doser. Ja.